Mit navn er Jørgensen. Eller retter, mit navn var Jørgensen. Nu hedder jeg 1454 63 72 81 96 806. Ja, det er ligesom nemmere at huske, ikke? Jeg er EGB-styret. Det er fantastisk. Tidligere, der var jeg fodboldspiller hos AGF. Jeg stod på mål. Jo, jeg gjorde så. Nu står jeg på et lille firkantet stykke karton med små firkantede huller i. Det skal passe ned i computeren. Ja, når smider koppen ned i computeren, så siger det di-di-di-di-di. Og så kommer der en sædel ud, hvor der står, at jeg bruger nummer 41 i flippen. Det er fantastisk. De computere, de ved det hele. Nummeret på min cykel og prisen på min paraply, og hvor meget jeg skylder i radiolicens fra 1967. Ved I hvad? Forleden der, så gik jeg op for at se på min egen computer. Og så spurgte jeg computeren, hvor min far opholdt sig. Så sagde den di-di-di-di-di. Og så kom der en sædel, hvor der stod, deres far står på skib i Lillehammer i Norge. Og der grinede jeg alligevel. Sagde jeg. Min far, han blev nemlig kørt over en damptrummel i 1956. Hans personnummer, det var nummer 14151647. Og så sagde maskinen, og så kom der en sædel, hvor der stod, deres oplysning, den er ukorrekt. Nummer 14151647667 blev ikke kørt over en damptrummel i 1956, og ligger begravet på Vestre Kirkegård, gravsted nummer 83, 84, 85 og 86. Men deres far står på skib i Lillehammer i Norge. Fantastisk, ikke? Det er fantastisk med de computer. Der er computer alle vejene. Ved I hvad, min bank, den har også gået ind. Kendt i 4 uger, sendte den mig hver dag et rykkerbrev på 0 kroner og 0 øre. Hver dag i 4 uger, 0 kroner og 0 øre. Men så til sidst, så sendte jeg også banken en check på 0 kroner og 0 øre. Jeg tænkte, vi skal sgu nok tage flusen på dem. Men dagen efter, så kom der et brev, hvor der stod, at nu har der løbet rente på, så nu skyldte jeg kun 0 kroner og 0 øre. De er fantastiske, de computere, men så tog jeg også telefonen for at ringe hen til banken. Telefonvæsenet, de må jo også have fået en computer, det må de her. Ellers kan jeg ikke forstå, hvorfor jeg har fået en regning på 36 samtaler med en grønthandler på i friderne. Nå, men jeg kunne tydeligt høre, at jeg fik forbindelse med banken, og jeg kunne høre, at bankmanden han puttede mit computerkort ned i computeren, for det sagde vi-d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 i
i fredags havde hævet 760.000 kroner, så nu var der kun 56.384.242 kroner og 64 øre tilbage. Om jeg kan begribe, hvad jeg har brugt 761.000 kroner til i fredags? Ja, det kan ikke have været for cigaretter, så meget ryger jeg sgu heller ikke. Det er jeg. Men jeg er ikke ked af det, nej! Jeg er ikke spor ked af det. Jeg har også fået en hilsen fra skattevæsenets computer. Jeg skal have tilbage til at rundt regne 16 milliarder. Ja, jeg havde godt nok på fornemmelsen, at jeg var blevet taget lidt hårdt på i går, men der er alligevel 16 milliarder, ikke? Vi der lærer dem, de også begynder at bruge computer. Jeg havde en ven, han var ved at sige, tykker ved at lægge sig lidt ud. Og så var han nervøs for sit helbred. Ja, det er slet ikke det, jeg tænker på. De skal ikke være nervøse. Så han gik op til lægen, og lægen puttede alle hans data ned i computeren. Og den sagde, og så kom der en sædel, hvor der stod, at min vens vægt, den var skam normal. Han burde bare være 5 meter høj. Fantastisk med de computer. Alle fabrikker, de bruger også computer. Og i Nordsjælland, der ligger der en stigefabrik. Der ville man rationalisere virksomheden lidt, så man fremskaffede en computer. Og tænk, fra den dag af, der sparer man 75% på alle materialer. 75%! Alle stigerne, de bliver kun fremstillet med 2 trin. Et for neden og et for oven. Skide med det børn, når der er. Jo, det er virkelig fantastisk. Men det var meget værre over i Amerika, hvor der var en bilfabrik, der satte hele produktionen på hulkort. Og efter det, så skulle fabrikken kunne fremstille 400 biler i timen. Tænk dem engang. 400 flatte, 5 meter lange biler. Og man lærer computerkortet ned i computeren, og den sagde... Men der må sgu have været skidt i et af hullerne. Det må der have været. For der kom kun én bil ud i timen. Kun én eneste bil i timen. De var til gengæld 500 meter lange. Så det er fantastisk. Men i hvert fald en der, der stod inde på hovedbanegården og ventede på toget til Roskilde. Og så så jeg, at der var kommet en ny vægtautomat med computer i. Vægt- og spåautomat. 1 krone stod der. Nå nej, 1 krone stod hernede. Nej, det spiller jeg lige hyggeligt. Jeg tog 1 krone og puttede ned i vægtautomaten, og den sagde... Og så kom der en sædel, hvor der stod, de vejer 68 kilo, og de kommer snart ud på en rejse til Roskilde. Jeg tænkte altså, nej, jeg prøver en gang til, jeg smed en krone i, og den sagde, kom der en sædel, hvor der stod, de vejer 68 kilo, og de kommer snart ud på en rejse til Roskilde, og de har en meget mistroisk natur. Men, altså, jeg tænkte, at jeg vil nu alligevel prøve
tredje gang, så jeg smed endnu en krone i, og den sagde di. Ja, kom da han selv, hvor der stod. De vejer 68 kilo, og de rutter med deres penge. Og hvis de ikke lever som bare fanden, så kommer de for sent til toget til Roskilde, for det går om nogle sekunder. Ja, det er fantastisk med de computer, men ved I hvad, jeg havde altså en ven, og vi er fuldstændig vanvige af de computer. Tænk en dag, så de kan op til kommunen, tog sit computerkort og havde blivet 1000 stykker sådan her. Og fra den der er, der kom alle brevene fra kommunen til ham som puslespil. Det er fantastisk, det er fantastisk. Men han, min ven, han er altså blevet fuldstændig vanvig af de computer. Tænk, han går hele tiden rundt og siger di.